Jeg fortæller en lille historie for da jeg underviste voksne indvandrere. for Mig og en anden kvinde havde et ret unge og nyuddannede. Vi havde et hold hvor der ikke på det, der på, var ret mange elever. Jeg havde også hold hvor der var mange elever, mænd og kvinder. På det tidspunkt havde vi et vildt, bitte hold. Og en af dagene, hvor der var meget få elever, der var kun to mænd. Der var normalt 3-4 mænd og 3-4 kvinder eller sådan cirka. Og så nogle gange 10 og nogle gange 15 elever. Helt op til 20. Men den dag, der var der kun to mænd, der var med op. Og, de kom fra asylcenter, den ene var ung og generende og sød og, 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 og ud på alt muligt og den anden var ældre og havde en krykke øh, eller et eller andet, og var kommet til skade åbenbart og havde brug for hjælp. Hvilket viste, der var en stor løgn. Han kunne sagtens gå, det var bare noget. Han gjorde, fordi han skulle opnå nogle andre ting, noget med nogle penge eller et eller andet. Der var et eller andet. Jeg var ung, og jeg var ikke, jeg var den i jo, men jeg ville i hvert fald gerne at være god med folk og være dygtig og så videre, ikke? Og jeg var den type, der troede på, at når folk sagde noget, så var det også rigtigt. Også hvis de for eksempel gik med en krykke, jeg var ikke velbevandret nok inden for svindermiljøet miljøer til at sige, at det er man går med, fordi så kan man få hjælp til noget, som man i virkeligheden skal bruge noget helt andet hjælp til, fordi man snyder. Fordi så får han mere lov til at være her, end hvis han fx godt kunne gå. Så ville der nogle andre regler, der er galt. Det tænkte jeg ikke over. Men summa summarum, der var en dag, jeg begyndte at græde. Det var en fredag efter, men jeg måtte gå hjem. Og det var egentlig, jeg havde meget godt forhold til mine kolleger, og min chef, det var ikke sådan, så jeg altid har været det åklige bully-objekt, bully bare roligt, så er det heller ikke værre. Altså, det er jo heller ikke, vi fremme noget, der er særlig charmerende at sige, det er jo heller ikke rigtigt. Men øhm, jeg havde så åbenbart den dag, med rimelig tjekkel i påklædningen, en tidlig forårsdag eller sen vinterdag i marts, februar eller, eller andet, haft en sort bluse på, som var en lille smule gennemsigtig, en bestemt belysning med en sort behov med en en torsud, som ikke er sådan fuldstændig overdrevet. vi har set det på forsiden af ugens rapport, har ikke vel? og jeg stod så og havde prøvet at være seriøs og få dem til at være en af de her sådan lidt diktatagtige ting. Ikke? Det var også svært at stå og sætte voksne øh, øh på plads på den anden måde, de skulle lære det. Og den ene var alt for dygtig til at være på det hold, fordi det var niveauet var for lavt, og den anden han var... Øh, han sad bare og næsten morede sig, den ældre af dem over, hvor nem jeg var nar eller et eller andet. Vi var ryge en cigaret sammen, fordi det gjorde moderne kvinder, og det gør moderne kvinder, men jeg har holdt op, op med at ryge, men vi er stadigvæk frigjort, af Og jeg var ude og ryge en cigaret med dem og var inde igen, og vi var også ude gå en tur, hvor der var nogle kvinder, der, der andet bagtrop, og jeg gik og snakkede med de her mænd for, til, på til, og det handler heller ikke om, at det er alle for den kultur går bagdrop eller noget. Det handler om, at det var nogle bestemte grupper, lige præcis på det hold, som havde nogle, det man kalder ekstra udfordringer. Jeg kan bare huske, at jeg de stod der og snakkede med dem, og jeg kan huske, at de begyndte at være grænseoverskridende. Den ene var en, som man egentlig ikke var så sur på, selvom at, øh, man havde afvist sig ved nattelivet primært, fordi man er gift jo, eller i hvert fald var med kæreste på det tidspunkt. Og den anden, øh, fordi han var grænseoverskridende, fordi det var ulækkert simpelthen at høre på ham. Og jeg klagede selvfølgelig som et hvert andet selvbevidst kvindemenneske til min chef og, og så chef og fagforening osv. så videre. Ikke? Nej, ikke fagforening, det var der ikke. Dem arbejdede de ikke sammen med på det punkt der, men det er og det var så sædvanligt med, du har glemt dig forkert. Den har vi hørt masser af gange før. Det er dødsygt at blive ved med at høre om, ikke også? Men summa så Det var sådan set ikke det. Det er slet ikke det der pointen at jeg ikke er endnu en eller anden, som synes, at jeg havde forkert tøj på og sexisme og så videre. Folk er været faldt i søvn af de har hørt det så mange gange. Pointen her er, nej, øhm, det det var ikke, det det var. Jeg havde ondt den her mand med krykken, fordi han så til at have det rigtig dårligt. Og det havde han ikke. Og jeg fik lov til at skifte hold, jeg fik også lov til at og, og droppe det osv., der blev ikke gjort mere ud af det andet, end at weekenden var udlagt, og øh, jeg tog også nok noget på olien og, og kom op og skændte med min mand, ikke fordi han ikke sagde han han mig ikke imod, det var ikke fordi han syntes, at jeg selv var ude om det og sådan noget, sådan er han ikke, men øh, det var udlagt alligevel, fordi mit humør var så dårligt, sådan er det tit, når man starter sit første job jo, selvom der også kan være positive ting i det, ikke? Men summa summarum var sådan set ikke det. Summa summarum var, at jeg havde haft ondt af en mand, som egentlig havde snydt mig ret meget med den her krykke, som var ældre og havde været ret ulækker og bange at høre på. Men, men på enden er stadigvæk bare det, at jeg havde ondt af, at jeg ville hjælpe ham og i min, på min krop. Hvem jeg tager så så en den her betroelse, og hvad det vil bruge den til, det kan ikke være mit ansvar hele tiden. Men min krop, ikke også, ved I hvad? det klistrede. Jeg havde bare hjulpet ham. Jeg havde intet haft med at gøre. Jeg havde ikke snakket. Jeg havde ikke været tæt på ham fysisk. Jeg havde ikke noget med ham at gøre. Men jeg gik hjem med en følelse af, at vi havde været seng sammen. Og det havde vi ikke. Det er heller ikke noget, jeg drømte, og det er heller ikke noget, tænkte over. Men den, den, oplevelse, jeg havde af at have stået og også forsvaret og vist sympati for en, som var mig, det var, og den måde, jeg blev mødt på og min kollega, af min chef og dem alle sammen, det var faktisk som om, jeg havde ligget med ham. Simpelthen, jeg, sad, med, jeg havde en følelse af, at man var fuldstændig sølvet til at beskidt. Og jeg havde, jeg havde han havde været grænseoverskridende i sin sprog, ja. Øhm, og jeg havde åbenbart noget tøj på, som der var nogen, som kunne være op til ret meget kraftig diskussion, fordi det nu også var udfordrende, eller ej. Jeg tror, jeg næsten, det var ikke sådan åbenlyst i hvert fald. Så det ville være sådan noget pænt til noget, hvor man underlige debatter i, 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 i poppet tv-programmer, for at sige det rent ud, fordi det var ikke åbenlyst bare udfordrende, men det var sådan noget, det var sådan den her sag ikke? Altså, det var ikke renagtigt, men det var som om, at jeg havde været i seng med og det havde jeg slet ikke. Øhm, men, men, men hele den her problematisering omkring, at jeg troede på hans løgne, det føltes for mig i mit selv, som om, at jeg simpelthen havde været sammen med ham. Fordi den måde, det blev talt på, var som om, at, at det handlede om min, min egen validering som kvinde, i stedet for simpelthen bare at prøve at forstå et andet menneske, som jeg helt ærligt på det tidspunkt overhovedet ikke tænkte på på det. Seksuelt overhovedet, jeg tror jeg, det aldrig være. Der er, jeg har været mennesker, der har tænkt på andet, og jeg var også en af dem, der tænkte på noget andet engang gang imellem. Og til sidst, så, så var det noget sådan en mand som ham, der lignede ham sat sig ved siden af mig i bussen. Uanset hvad kultur har kom fra det sådan, han tror, jeg har ondt af ham, og han vil noget andet. Og det var bare ulækkert. Så kan man misforstå en anden. Den anden, der snakker vi ikke om. Anden, han, er, han, skal, han skal nok klare sig, skal jeg se. Jeg gad ikke den sommerskole, det gad jeg heller ikke. Jeg gad heller ikke undervise lang tid efter sommerferien. Men det skulle vi jo, fordi jeg skulle ikke få deres hjælp Hej, hej.